Vi skal forklare en gennemgående analyse af computerspillet League of Legends. League of Legends er udgivet af Riot Games. League of Legends blev annonceret i oktober 2008, hvor de lavede en lukket beta. I oktober 2009 blev spillet udgivet til offentligheden. Det var her spillet begyndte deres storhedskarriere, og er nu i dag en af de mest spillede spil i verden. Det er en af. Genren for League of Legends vil man kalde strategispil, men andre vil også mene, at det er et MOBA, som står for Massive Online Battle Arena. Det betyder, at spillet foregår på en stor arena med 10 spillere i alt. MOBA-genren er typisk meget strategisk og som en slags levende skakbræt. Altså du har nogle spillere, du rykker rundt på banen for at slå de andre ihjel. Elementer i LoL, som gør det til et strategispil, er det samarbejde, der skal til for at vinde. Da LoL heller ikke har nogen singleplayer, er man også tvunget til at spille sammen med andre. LoL indeholder der også andre elementer fra forskellige spilgenrer som action, da det er sjældent, der ikke sker noget i spillet. Spillertypen til LoL har selvfølgelig ændret sig rigtig meget, da selve LoL-spillet også ændrer sig meget. Da spillerbase startede på at være en lidt ældre generation, som havde bedre computer, da det var en lukket beta. Den har så også ændret sig nu, da den er et free for alle, så vil der rigtig mange flere spillere den. Også blevet meget mere venskabeligt spil, hvor du tit går ind 5 personer og spiller sammen og har det sjovt med det. Men du kan stadigvæk gøre det, at du selv går ind og spiller og kommer til at spille sammen med 4 andre ukendte personer. Tiden i League of Legends på gameplay-niveau er meget vigtig for mange af spillets karakteristiske elementer, såsom spawn timer på alle væsenerne i junglen, samt at det dikterer, hvornår man kan tage Baron, som giver hele holdet et buff, der kan vende spillets gang. Tid dikterer også, hvornår man kommer i live igen, efter man er død. En spawn timer bliver længere og længere, jo ældre spillet bliver, så det bliver et større og større tab for ens hold, hvis man dør. I henhold til verdens historie er det umuligt at fastsætte, hvornår et spil foregår, da man ofte kan blande skin, som ikke burde kunne eksistere på samme tidspunkt. Derfor må vi konkludere, at et spil i League of Legends er baseret på verdens historie, men foregår ikke direkte i den. Historiemæssigt er tiden umulig at fastslå endgame, da der ikke findes nogen egentlige referencer til, hvornår spillet foregår. Når der kommer til spillets lore, bliver tid kun anvendt meget løst, så man kan få en idé om verdens tidslinje i forhold til andre begivenheder, som heller ikke er fastlagte tidspunkter i sig selv. Grafikken der i League of Legends er meget særpræget, da det ikke er et spil, der gør sig realistisk, da de selvfølgelig får i det her fantasy-univers. Derfor er spillets grafik meget tegnet, og du kan se, at det er tegnet med en pensel. Animationerne i spillet er også meget tegnedagtige med, at de er overdrevet, og det hjælper med at gøre det mere flydende, det hjælper også med at gøre spillet meget flottere. I League of Legends er de også meget glade for at bruge lysere farver. De bruger f.eks. aldrig rigtig helt sort, men bruger i stedet meget mørk lilla. Det er også let for dem at bruge farverne til at vise, om en karakter er god eller ond. For eksempel hvis en karakter er ond, vil de bruge de her meget mørke lilla og røde farver. Hvorimod hvis det er en godhjertet karakter, vil de bruge mere blå og hvid. Også hvis du er på hvert hold, hvis det samme hold bruger den samme forskellige champions, så vil den ene være mere grønlig, og den anden være mere rødlig, så let du kan kende forskel på dem, når du er i kamp. Før vi overhovedet kommer ind i et spil, skal du gå i en queue. En queue er en slags kø, der finder andre spillere på dit level, som du kommer med og imod. Når du har fundet de spillere, kommer du ind i det, der hedder Champion Select. Champion Select er det sted, hvor du vælger din champion og rolle. De primære roller i spillet er top, mid, AD carry, jungle og support. I League of Legends spiller vi som en summoner, som kontrollerer en avatar i form af en champion, som man har valgt inden spillet starter. Hele spillet igennem er kameraet låst i tredje persons fulde perspektiv, men man kan vælge at have kameraet låst på ens champion, så du følger rundt med dem, eller man kan bruge musen til at trække kameraet rundt med dem, hvilket kan give mere kontrol over, hvad du ser. Early game er starten på spillet, altså fra første minut og op til cirka et kvarter. Det er også kendt som laning phase. Det er den del af spillet, hvor du går rundt i dit lane og dræber AI minions for at få gold. Du kan bruge gold til at købe items, som du kan opgradere dine champions. Du kan opgradere din champion på mange forskellige måder, alt efter hvilken rolle du har. De primære roller har jeg sagt, så det cutter vi ud. Midgame er fra omkring 20 minutter. Midgame har ikke et rigtigt starttidspunkt, da det typisk er det ene hold, der i gang sætter. Midgame er gået i gang, når det ene hold laver en group, altså flytter 5 mennesker ind i et lane. Dette lane vil typisk være mid, da det er lettest for alle at komme derhen. Når de er samlet 5 i dette lane, vil de prøve at få et tower eller et kælde. Hvis det andet hold ikke vil have det, så sker, skal de selv flytte alle deres spillere ind i mid lane. Dette vil typisk sætte i gang i en teamfight. Typisk vil dem, der dræber de andres AD carry og mid lane først, der vinder kampen.
Når det ene hold har vundet mange af teamfightene, har de fået en fordel og kan derfor ødelægge flere tårne og gå ind i det, der hedder late game. En teamfight er en event, som er meget kompliceret. I en teamfight er det vigtigt for begge hold, at deres spillere kender deres rolle. For eksempel ham, der er toplaner, vil bygge meget liv og stå forrest i kampen og tage skade fra det andet hold. Han, der er midt, vil typisk skade meget, men ikke har særlig meget liv og derfor stå bag ved toplaneren. Supportens rolle er at holde midlaneren og AD carryen i live. Han er den, som giver dem skjold og liv. AD carryen er den rolle, som skader mest, men i stedet for at skade det på én gang, skader han det typisk over tid. Jungleren i en teamfight har en lidt speciel rolle, da han er en slags toplaner med mindre liv og mere skade. Late game er typisk efter 30 minutter, og når det ene hold er stærkest. I denne fase går det ud på for det ene hold med fordelen at ødelægge de andres base helt, og det andet hold at holde ud og håbe på, at de kan komme tilbage i spillet. Dem, der først ødelægger de andres nexus, vinder simpelthen kampen. League of Legends er verdens største e-sport, bestående af hold fra hele verden. De er delt op i forskellige regions, såsom NA, EU, RU osv. De 3 bedste hold fra hver region udvælges til Grand Finals, hvor holdene blandes på kryds og tværs, og der bliver så spillet 1 mod 1 kampe, som bestemmes det bedste ud af 3 eller bedste ud af 5, hvor første præmien er $1 million. Now that Mercurial Scimitar and his Hurricane. Spooky Ghosts are out. Is it Haunter? Once again, they fight. They've danced this dance before. His ultimate is up if he needs to use it. Yellowstar actually thinks he needs to come in. Are they baiting themselves into something here? You can see Bjergsen just on the left, Gates across to make sure that he can help the team and maybe deter CLG a little bit, but they're not deterred very much. That's going to be the Fates call going in. He very close to going down, and that's a 1-for-1 so far. Xmithy trying to get away now from Hanser as we lose Yellowstar out of the fight. Team Solo mid still going hard though after they lost the support, and they stand on the steps of their base to go 2-2. These are some... Ja, det var så afslutningen på vores gennemgående analyse omkring spillet League of Legends. Vi håber, at I fik ny og god viden omkring spillet. Tak for jeres tid, og tak for i dag.